Prøv at se, det der, det er bare baggrundsstråling. Altså, vi har ikke engang nogen kilde deri. Hvis du prøver at stille dig herover. Men hvorfor er det, at man kan få det der frem? Hvad er det, jeg har gjort? Hvis du prøver at kigge derpå, ikke? Gud, ja. Kan jeg se, der kommer sådan nogle streger ind imellem. Ja, det kan man tydeligt se. Ja. Og det er bare baggrundsstråling. Alfa og beta, ikke? Men hvad er det, jeg har gjort siden, når man kan se det der? Det er, du kan se, at vi har sådan en klud heroppe, som vi er, hvor vi har kommet det her alkohol på, ikke? Jo. Og så nedenunder, der er den her metalplade, og så helt nedenunder har vi tørre is. Ja. Så det der sker, det er, at det her alkohol, det fordamper, og så daler det sådan ned. Men så når det kommer ned, og temperaturen bliver koldere ned ved pladen, på grund af den her tørre is, så fortætter det igen. Ja. Og så bliver det til det her nærmest sådan sky, den her sky, ikke? Jo. Men så når der kommer sådan en af de her partikler igennem, Ja. så ioniserer det her alkohol, så det ligesom samler al alkoholen rundt om sig, så det bliver sådan... Så ligesom laver den der... Ja, præcis. Og du kan se, at nogle gange, der kommer der sådan en rigtig tyk en. Og den er fra radon. Men hvordan ved man så, at den er fra radon? Fordi det er en gas, og vi har jo ikke nogen kilde i her, nogen sten eller sådan. Og radon er den mest naturlige Ja, så det er det mest oplagte. Ja, præcis. Ja. Okay. Så hvis det skulle være fra en algenkilde, så ville det være meget sjældent, at det var det. Men hvad så, kan I så måle, hvis I har de der, eller de for svage, de der andre kilder der? Nej, de er faktisk rigtig stærke, men det gjorde vi faktisk sidste gang. Nå, okay, så det har I allerede. Ja, men der var vi bare sådan helt op at køre, så vi fik ikke rigtig prøvet med baggrundsstråling. Du kan se, der var det så et andet kammer. Men du kan se, der har vi thorium i. Du kan se, der blev det ikke lige så godt som det her. Men der kan du nogle gange se, der kommer alfa-partikler ind fra thoriumkilden. Kan du prøve at se. Men hvad så, altså nu spørger jeg bare lidt dumt, hvis det er et andet kammer, er det så ikke en fejlkilde? Man vil ikke helt sammenligne. Prøv at se. Der. Der kommer der en der. Kan du se det? Nej, det er det ikke, fordi det viser det samme. Okay. Så der er ikke noget, det kan ikke være en fejlkilde? Nej. Jeg skulle lige hjælpe oplevelsen, mange af dem, nogle af de der åndsvage perler der. Pas på. Ja, sådan her først. Ja, sådan der. What? Hvor er det sejt.
Se, den ene lygte, den flækker sådan. Yes. What the fuck? Ja, prøv at tage den. No, it's fine. Jeg bliver nødt til at gå rundt om, Jørgen. Tak. Se, han forstår det bare, at han bliver nødt til. Det gør sådan virkelig meget på Valet. Så prøver vi at lægge den her. Shit. Den er god, den der lille en. Yeah. Oh, there were one alpha particle. There were an electron. There's a shit ton, man. Holy fuck. Ja, det er det. De flækker rundt seriøst. Det er det, før vi også bliver nødt til at prøve med stenen igen. Ja. Men vi bliver lige nødt til at have det her med baggrundsstråling. But look, the alcohol is running out there. Yeah, I know, but it's fine. Hvem er det? Er det Camilla? Camilla!